Du lytter til lyden af et bedre liv. Jeg er din vært, Manna Gulager, og jeg er så lyksalig for, at du er med mig i dag i den her vigtige, vigtige episode 113, fordi vi skal snakke med Nadja Sarling om de følelsesmæssige symptomer, som hele tiden stritter ud af kroppen, eller forhåbentlig ikke hele tiden, men mange gange gør det. Så det er også en episode, hvor jeg vil anbefale dig at finde noget papir og en pen frem, og simpelthen notere ned, fordi jamen, det ved jeg ikke, jeg synes bare selv, den er meget sådan faktarig, og derfor så kunne det jo være meget fint, hvis man kunne huske næste gang, jamen hvad er det, at store tåen betyder, når jeg får ondt i den, ikke? Så kan man lige kigge på sit papir, hvis man har skrevet det ned. Der er en hel masse guld til dig, og jeg er så glad for, at du er med. Husk, at du kun er med her, fordi du allerede går vejen, og fordi du allerede gør alt det, du skal. Du er i gang med at udfolde dit smukkeste, mest fantastiske liv. Så velkommen til, og tak, fordi du er her. Velkommen til Lyden af et bedre liv, Nadja Sarling. Mange tak, Manna. Du er psykoterapeut, og så har du læst metasundhed. Yes, det er præcis. Så metasundhed, det er en teori om, hvordan at krop og sind hænger sammen, og hvordan at traumer kan gøre, at kroppen reagerer med symptomer. Ja, yeah. Ja, præcis. Og så vores titel i dag er de følelsesmæssige årsager bag symptomerne. Så det er lige præcis det, metasundhed handler om. Ja, så i metasundhed mener vi, at der er en biologisk årsag til, at kroppen reagerer. Og det gør den for at hjælpe os med at håndtere traumer, følelser og problemer. Og det er dem, vi så finder ind til og arbejder med. En biologisk årsag? Lige præcis. Så det vil sige, at altså, da jeg begyndte på det her, jeg havde været et stort skifte i mit liv fra at være meget sådan videnskabelig og skulle have evidens og fakta, ja, og begyndte at tage mere alternativt ind. Det var meget grænseoverskridende for mig. Ja. Og i den proces blev jeg blandt andet zoneterapeut, jeg blev massør, arbejdede med kroppen på den måde. Og så begyndte jeg bare at få virkelig interesse for det her med sammenhæng mellem krop og sind, og hvordan at der kan være bestemte følelser, der hænger sammen med bestemte symptomer. Jeg faldt over en bog op i det behandlerfællesskab, jeg var, som er et dejligt sted. Der faldt jeg over en bog af Louise Hay, som du måske kender, og som jeg lige kunne spotte, at nogle af dine lyttere også kender. Yes. Helbred dit liv. Yeah. Hvor at... ja, Louise Hay har sådan en helt kartotek med symptomer og følelsesmæssige årsager. Der er også en anden bog, der hedder Kroppens Hemmelige Sprog, af en, der hedder Ina Segal. Som jeg har interviewet, Nadja. Har du interviewet? Ja, er det ikke sagt? Ja, du er over Skype, men alligevel. Wow. Ja, ja. Ej, det skal jeg da så meget lidt til. Ja. Nå, men de bøger fandt du? De bøger fandt jeg over, og begge to havde de her kartoteker med forskellige symptomer og de følelsesmæssige årsager, og jeg kunne bare mærke sådan, wow, der er virkelig potentiale i det her. Altså, fordi virkelig... det passede på din krop? Eller? Jamen, både når jeg begyndte at reflektere med klienter om det, begyndte det at give mening, og også i mig selv, når jeg havde symptomer og læste, så kunne jeg bare mærke, hvordan jeg sådan blev ramt, altså på en måde, jeg ikke havde prøvet før. Så jeg kunne mærke sådan, wow, det her, det er et kæmpe, kæmpe felt, som jeg helt har overset selv, og som der muligvis også er mange andre, der overser, og som vi slet ikke snakker om i almindelig sådan, sygdomsforståelse. Altså når jeg går til lægen med et symptom og spørger, jamen hvorfor har jeg ondt i min skulder, så får jeg bare viden om, det er der er bare lige en sene, der sidder fast, eller en muskel, der er lidt spændt. Men jeg får ikke, altså jeg får ikke en rigtig årsag. Jeg har altid sådan haft en følelse af, at der må være noget, en dybere årsag til at det her er der, fordi det var der ikke før. Altså hvorfor kommer det lige pludselig? Ja. Men på det her tidspunkt, hvor jeg falder over de her bøger, så er jeg stadig meget sådan inde i sådan en skepsisfølelse. Altså, jeg kan mærke, wow, der er potentiale i det, men jeg kan ikke helt få mit hoved med. Nej. Altså, jeg kan ikke helt sådan greje, hvorfor gør det? Altså, hvordan kan det her overhovedet ske? Det brugte jeg meget lang tid på at spekulere over. Det gjorde også, at jeg ikke helt sådan fik det brugt. Og så er det så, at jeg falder over metasundhed. Og kommer på kursus i det hos Lars Mygind og Hanne Heilsen, som underviser i metasundhed. Ja. Og det fantastiske med metasundhed, det er, at det er logisk opbygget. Så det giver en logisk forklaring. Og
i dag har jeg rykket mig, i dag er den logiske forklaring ikke altid det vigtigste, men på det tidspunkt var det det, der gjorde, at jeg kunne give mig hen til det her. Det forstår jeg godt. Ja. Så i metasundhed, der mener vi, at ligesom alt efter, hvilket organ det er, der reagerer, så har det organ altid et formål. Og ved at kigge på, hvad er det egentlig, vi bruger organet fysiologisk til, så kan vi også kigge på, hvad er det så i følelsesmæssig betydning, som en krop prøver at hjælpe med. Så for eksempel med hudproblemer, eller bumser, eller den slags. Ja, hvis vi bare lige skal kigge fat med det, noget. Det er meget spændende. Så en af tingene er, at i metasundhed, der er vi meget, meget specifikke med. Altså, vi kigger ikke bare på organet, men vi kigger på selve organvævet. Så det vil sige, for eksempel lungen består af forskellige væv. Der er noget muskulatur, der er noget bindevæv, der er selve alveolerne, der er nogle slimhinder, der er en hinde. Altså, der er forskellige væv, og hver væv har en funktion. Og det er samme med huden, der kigger vi på, jamen, der er noget overhud, og der er noget underhud. Overhuden, det er det allerøverste, og der kan der være nogle symptomer, og det har en bestemt funktion. Men der, hvor man for eksempel har bumser, det sidder i underhuden. Og underhudens biologiske formål, det er at beskytte os. Altså grunden til, at vi har hud, det er at ligesom danne en hinde, der kan beskytte os. Og så det, som er teorien i metasundhed, det er, når vi bliver udsat for et angreb. Det kan for eksempel være et angreb på min integritet. Det kan også være et helt fysisk angreb. Men de fleste oplever jo ikke altså decideret fysiske angreb. De oplever følelsesmæssige angreb. Nogen, der bagtaler dig. Nogen, der misforstår dig på Facebook og skriver et eller andet dårligt om dig. Altså den slags angreb er vi meget mere udsat for. Så kroppens logik i det, man bliver angrebet, det er, så må jeg gøre mit panser eller mit hylster tykkere for at håndtere angrebet. Så der begynder den at skabe flere celler i underhuden, hvis funktion er at beskytte os mod angreb. Så den gør, at der kommer sådan en lille forhøjning. Og når så angrebet er over, altså når jeg kommer ud af det her angreb, eller det bliver afklaret, eller jeg på en eller anden måde praktisk løser problemer, så kommer der en bums, hvor er kroppen i gang med at nedbryde det her og vende tilbage til normal tilstand. Men så lige med bumser, ikke? Yes. Så det passer meget godt det med at føle sig angrebet eller dybt forvirret til, da jeg var teenager og havde vildt meget akne, ikke? Ja. Men stadigvæk i dag, så skyder der jo lige sådan en knop op der, ikke? Så man kan stå og presse på, og måske kan man også klemme ned. Det var lettere dengang med de der gule. Ja, det er præcis. Men nu kommer du stadig, og så tænker jeg tænker, at det er hormoner. Altså, at der er et eller andet hormonelt. Ja, så dine hormoner kan godt spille ind. Der er mange ting, der spiller ind på, hvilke symptomer vi får. Men i metasundhed vil vi sige, at der er også altid et følelsesmæssigt trauma, vi kigger på. Ja. Så uanset hvilket symptom jeg har, kigger vi stadig på, hvad er det følelsesmæssigt. Fordi altså selv når du er i den her hormonelle tilstand, så får du ikke bumser over det hele. Du får det et specifikt sted. Og det specifikke sted er der, hvor der er en traumemasse, der gør, at der sætter det sig. Så der kigger vi på, hvor får du lige præcis den der bums? Ved du så, hvad det betyder, alt efter, hvis vi siger, om det er lige under øret, eller det er lige der på haven? Ved du, hvad alle stederne betyder? Betyder det noget særligt? Ja, så jeg har nogle fortolkninger af, hvad stederne betyder, men det vigtigste er, hvad de betyder for dig. Så hvis du selv har en fortolkning af, hvorfor sidder det lige under øret, hvorfor sidder det lige i tindingen, hvorfor sidder det lige på ryggen, så er det din fortolkning, der er den vigtigste. Ja. Det skal man lige tænke over. Man skal lige huske, hvor er det, de kommer, de der bumser. Så for eksempel bumser i ansigtet kan handle om at få et sådan slap in the face. Virkelig blive slået i hovedet af noget. Eller hvis det for eksempel sidder op i panden, kan der være nogle intellektuelle temaer, altså blive anklaget for ikke at være klog nok. De kan også komme på steder, man synes er grimme. Hvor man angriber stedet på kroppen selv. Ja. Bumser på ryggen kan tit handle om at føle sig angrebet bagfra. Oh. Altså når man bare taler mig, stikker en kniv i ryggen på mig. Den slags. Og tænker du så på de her fortolkninger først? Altså det følelsesmæssige først? Fordi jeg vil stadig lige tænke, måske skal jeg bare lige vaske mig lidt mere på ryggen. Måske spiste jeg chips, og så kom der bumser. Men går du direkte til det følelsesmæssige, når du selv har nogle symptomer, eller når dine klienter har? Det er altid det sted, jeg starter. Ja. Har du hørt om noget, der hedder helbredelsestrappen? Nej, kom med den. Nej, men jeg kender den heller ikke så godt selv. Det er en, jeg har bare fulgt en anden en,
som fortæller om altså de forskellige niveauer af, hvor vi skal kigge, ja. Når vi, så snart vi får et symptom, hvor er det, vi starter. Ja. Vi starter altid med det spirituelle, åndelige, følelsesmæssige, og så stepper vi op med at sætte ind med urter, sætte ind med kost og videre, og så er det først et bestemt sted på helbredelsestrappen, at vi sætter ind med sådan at tage til lægen. Altså, hvor meget skal et symptom udvikle sig, før vi går til lægen? Og ofte så, altså jeg er i hvert fald selv opdraget til, jamen jeg går først til lægen, når jeg har et symptom, som ligesom er så slemt, at jeg ikke kan klare mig i min dagligdag på en eller anden måde. Men der kommer mange signaler før det tit. Og hvis vi allerede så snart signalet kommer, begynder at kigge på, hvad skete der lige der? Altså, hvad var det følelsesmæssigt, der skiftede? Altså, så kan vi få nogle indsigter, der allerede der kan stoppe processen, eller hjælpe processen med hurtigere at gå i sig selv. Bare i det, vi får indsigten. Interessant. Ja. Indsigten hjælper jo også til virkningen. Ikke? Fordi hvis jeg ikke er dedikeret, hvis jeg ikke tror på det, så vil der hele tiden være en modstand på helbredelsen, ikke? Forestiller jeg mig. Jo, men man kan sagtens også helbrede uden at tro på det. Og kroppen helbreder jo mange ting hele tiden, uden at vi tror på en skid. Ja. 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 Og jeg kan spise chips uden at få bumser. Så selvom at chips kan forværre sandsynligheden for bumser ved at påvirke kroppen, så er det ikke det, der gør udslaget. Nej, okay. Ja. Nej, okay. Altså, jeg skal jo ikke holde dig så længe i mine spørgsmål, fordi, jeg har en hel masse for mine lytter, men det noterer vi lige ned. Jeg har noteret ned helbredelsestrappen, og det må lytterne også lige gøre, så kan man lige selv undersøge mere om det. Jeg google lige det. Så, fordi jeg spurgte ud på Lyden af et bedre livs Facebook-side, og jeg sidder her og scroller ned. Der er rigtig, rigtig mange symptomer, som vi skal tale om. Ja. Vi ser, hvor mange vi når. Vi kunne starte med sådan en generel overlægger, fordi der er flere, som skriver det med højre og venstre. Der er en, der decideret har haft brystkræft, men i højre bryst, og gerne vil vide sådan specifikt, hvorfor egentlig højre, og andre har nogle andre ting med højre og venstre. Hvad siger du til det med siderne af kroppen? Ja, så der er vi lidt alternative i til sundhed fra den øvrige alternative verden. I den, altså der, hvor jeg for eksempel kommer fra med kinesisk medicin, der arbejder vi med maskulin side i højre side, og feminin side i venstre side. Men i metasundhed, der arbejder vi på en lidt anden måde. Der går vi ud fra det, der hedder hånddominans. Så man har forskellig hånddominans. Og man kan finde sin hånddominans ved at lave en klaptest. Så det er ikke nødvendigvis den hånd, man skriver med. Nå, jeg skulle lige spørge. Fordi jeg er for eksempel højrehåndet. Jeg skriver med højrehånd, men jeg er venstre dominant. Nå. Ja. Mm-hmm. Så klaptesten, den er lidt svær at vise på lyd, men jeg kan ligesom prøve at gengive den. Jeg klapper to gange på min lår, og så klapper jeg mine hænder sammen. Skal jeg gøre det? Altså to gange på lårene? Du må hellere gøre det. Yes, og så bare klap dine hænder sammen. Helt naturligt. Hvilken tommelfinger ligger øverst? Nå ja. Jamen, det er venstre også. Det er venstre også. Så du er også venstre dominant. Nå. Ja, fordi jeg er uden at tænke over det, at så er det det, man gør. Yes. Så det andet føles for de fleste unaturligt. Der er en, der ligesom føles som det helt naturlige, og en, der føles sådan, den skal man lige vende sig til. Og hvad er det så, venstre dominans? Yes, så din dominante side, som for dig er din venstre side, og for mig er min venstre side, handler om det, vi sådan stereotyp kan kalde de maskuline temaer. Så det er den ydre verden, job, partner, far, altså. Og nu siger jeg det meget generaliserende, for det behøver ikke nødvendigvis at være det, men relationer, hvor jeg føler mig enten ligeværdig i konkurrence, eller altså sådan nogle magtrelationer. De temaer sidder i vores dominante side. Okay, uanset om det er højre eller venstre? Uanset om det er højre eller venstre, yes. Så hvis man for eksempel har brystkræft i højre bryst, så skal man finde ud af, jamen, er jeg højre eller venstre dominant? Og sidder det i min dominante eller min ikke-dominante side? Okay. Den ikke-dominante side, som for os to, fordi vi er venstre dominante, altså den højre side, handler om indre verden, mor, barn, rede, hjem, følelser, indre barn, ligesom alt det stereotypt feminine. Ja. Yes. Er det så det, der ikke er så nemt, hvis man er ikke højre dominant? Hvis man ikke er højre, altså det er lige nemt uanset hvad, men vi kigger bare på forskellige temaer alt efter, hvor det er. Så, okay. Så hvis du er venstre dominant, lad os sige, at du får et symptom i højre side, som er din ikke dominante side. Ja. Ja. Så kigger vi på indre verden, mor, barn, nærende eller plejende relationer. Okay, nu forstår jeg. Godt. Ja. Yes. Yeah.
det kan være, at vi skal lave en lille video eller et eller andet. Ja, for at demonstrere det. Ja, men det er faktisk tit sådan, når vi taler om både, synes jeg, det maskuline og det feminine, og så højre side af hjernen og venstre, og så bytter det om, når det er i kroppen. Og så, det er meget, man skal lige... Men heldigvis, du snakker klart og tydeligt og langsomt. Ja. Så der er tid til at skrive ned, jo. Ja. Okay. Så hvis der kommer en til dig og siger, kræft i højre bryst. Yes. Hvad er det? Så i brystet bruger vi til at give næring. Men der er også forskellige væv i brystet. Så det første, jeg gerne ville vide, det var, hvilken type kræft er det? Hvor sidder det? Sidder det i mælkekirtlerne? Mm. Mm. Eller sidder det i mælkekanalerne? Ja. Ja, okay. Ja. Kan du mærke, det bliver... Ja, det er det specifikke, du ja, snakker om, ikke? Lige præcis. Ja. Så det allerførste, jeg kigger på, det er, hvilket væv sidder det i? Hvis det sidder i mælkekirtlerne, de er der for at producere mælk, så handler det om et tema med bekymring, skænderi og argumentation, hvor at brystet prøver at danne mælk for at hjælpe os med at løse konflikten eller give næring til dem, vi er bekymret for, eller for at hjælpe det her skænderi på vej. Mm-hmm. Ja. Så der er også en anden del af brystet, som er brystmælkekanalerne, som har et andet tema med at være adskilt fra nogen eller noget, vi giver næring. Så det kunne fx være et barn, der er bortrejst, som vi savner. Ja. Så når det er i kanalerne, handler det om den her adskillelse. Når det er i kirtlerne, handler det om bekymring. Yes. Hvor det ikke behøver at være sket, men man er bekymret for det. Man har haft nogle traumatiske oplevelser med bekymring, hvor det har været aktivt for en, den her følelse af bekymring. Ja. Ja. Ja, og fordi det er jo en generel ting, at følelser går i kroppen. Lige præcis. Sætter sig der. Ja, så vi har jo masser af følelser hver dag, og vi får ikke symptomer for alle de følelser, vi har, for de fleste bliver håndteret. Ja. Men de følelser, der sidder fast, eller de følelser, hvor vi har nogle traumer, gamle traumer, som forstærker dem, altså typisk der, hvor vi reagerer mere, end andre mennesker normalt vil reagere, der kan der være noget ekstra energi, som er god at arbejde med. Så det er jo så er det godt at se på det. Lige præcis. Men det gør man så også, hvis det er noget så udtalt som altså en kræftsygdom. Hvad med selve den diagnose? Så selve diagnosen kan være et traume i sig selv, ikke? Okay, ja. Så tit med alvorlige diagnoser, så starter vi med at arbejde med alt det følelsesmæssige stress, som selve diagnosen skaber. Ja. Selve diagnoseschokket. De ting, for de kan virkelig sidde i kroppen og stresse kroppen. Ja. Og vi vil gerne hjælpe kroppen med at slappe så meget af, at den har overskud til at regenerere. Ja. Ja. Så noget andet, der også er forskel på, det er, at nogle symptomer kommer, når at vi er i den følelsesmæssige konflikt. Altså når jeg er bekymret, kan der komme nogle symptomer. Og nogle symptomer kommer, når vi løser en følelsesmæssig konflikt. Nå, når den er løst. Lige præcis. Faktisk, de fleste symptomer kommer, når der er noget, der har løst sig. Ligesom at tage på ferie og blive syg. Lige præcis. Så når vi er i konflikten, så er der så meget stress i kroppen, fordi den prøver at håndtere den her konflikt, at det ikke er så meget, vi faktisk mærker. Så det er først, når vi ligesom når til der, hvor at vi løser problemet, at kroppen kan regenerere og rydde op efter festen, at symptomerne dukker op. Yes. Mm. Så på en måde er det godt, hvis man, når man får smerten, så siger man, nu er der... Så siger vi, tillykke. Ja, tid til at lære noget, tid til at gøre noget. Ja. Og det kan jeg faktisk, der er plads til at gøre noget ved det. Så altså lænd og solar plexus er der en, der skriver, og der er flere, der skriver lænd. Ja. Hænger lænd og solar plexus sammen overhovedet? Så for nogen hænger lænd og solar plexus sammen, men hos os, vi er meget specifikke. Så hele vores bevægeapparat, så vores arme og ben og rygsøjle og så videre, hænger sammen med mit selvværd og min selvtillid, altså at føle, at jeg er god nok, og jeg kan det, der skal til. Okay, hvad sagde du med hele, hvad selvværd? Det hele bevægeapparatet, så alle muskler. Det er kroppen, eller hvad? Ja. Okay, ja. Og ryggen handler rigtig meget om det her sådan centrale selvværd. Okay. Og lænden specifikt handler om selvværd i forhold til at føle sig elsket. Altså, jeg er værd at elske. Jeg er værd at... Altså, man kan ligesom nærmest forestille sig nogen, der holder rundt om ens lænd. Og mærke sådan den kærlighed, der ligger i sådan en berøring. Ja. Så langt de fleste smerter i lænden kommer,
når vi endelig føler os elsket. For eksempel et parforhold. Man har endelig fået en kæreste. Så får man bare mega ondt i lænden. Yes. Og så er det så der, man må gå ind og prøve at arbejde med at føle sig elsket. Lige præcis. Så det, der sker, det er, at man laver en praktisk løsning på det. Man er et parforhold, hvor man endelig virkelig føler sig elsket. Ja. Endelig får kroppen ro nok til, at symptomet ligesom kommer frem. Men der ligger stadig en underliggende følelse af ikke at være elsket. Eller en underliggende følelse af, jamen, altså jeg er kun elsket, fordi jeg er i det her parforhold, men jeg er ikke elsket i mig selv 100%. Og de her underliggende følelser, de kommer af gamle traumer, som sidder i kroppen stadigvæk. Så vi skal finde ind til, jamen, altså hvis det var en løsning for dig, at du kom i parforhold, hvornår var så problemet? Hvornår var det, du ikke følte dig elsket? Hvornår var det, du ikke følte, du var værd at elske? Altså jeg har haft rigtig mange problemer med min lænd også. Ja. Og for mig har det været et stort arbejde at gå ind og arbejde med den her følelse af, jeg er elsket 100% af mig selv og af andre, og jeg behøver ikke at gøre noget for det, jeg behøver ikke at yde noget for at være elsket. Det er jeg bare. Og det har gjort, at jeg har meget færre lændeproblemer i dag, end jeg havde for bare 3 år siden. Ej, jeg er fristet til at tage en lille sidevej, fordi du har jo været i et parforhold længe. Ikke? Ja, ja, det har jeg nemlig. Og man kan godt have... Man kan godt høre det her med, at vi ligesom skal elske os selv først. Ikke? Yes. Og for at kunne tiltrække den rigtige partner. Ja. Og det var egentlig det, jeg lige sad og fik billeder i hovedet, da du sagde det med lænden. Så tænkte jeg sådan, ja okay, så er det jo ikke, så er det ikke nok. Det er en pseudo-løsning at komme i et parforhold. Men den egentlige løsning vil ligge i at elske dig selv. Og først der kan du finde en partner. Men du er jo faktisk beviset på, at man godt... Man kan sagtens få en partner, selvom man ikke elsker sig selv super meget. Ja, og en god en, mener jeg. En god en. En, hvor det holder. Ikke? Lige præcis. Ja. Men der har været konflikter i det parforhold, som kommer af den her følelse i mig af ikke at være elsket. Ja. Altså, og nu skal jeg lige se, om jeg kan komme i tanke om et rigtig godt eksempel. Men det kunne for eksempel være følelsen af at blive efterladt. Altså... vi har 2 børn, og tit så kører vi sådan lidt en ordning, hvor at, når, så tager jeg lidt i byen den ene aften, hvis jeg er ude med nogle venner, og så tager min partner ud i byen med nogle venner, og vi kan skiftes lidt. Yeah. Og hvor jeg i hvert fald i den proces, særligt da børnene var helt små, og jeg følte mig lidt fanget i sådan, at skulle være så meget hjemme med børnene hele tiden. Jeg hjemmepassede dem også. Så kunne jeg godt nogle gange føle mig sådan lidt efterladt, når min partner tog afsted, og føle sådan lidt, at han skulle være der for at bekræfte noget i mig. Og hvor at, altså den konflikt var jo løbende, indtil at jeg begyndte at arbejde med, og også kunne elske mig selv, også kunne være kærlig over for mig selv. Så det har udviklet på vores forhold. Altså det er et langt sundere sted i dag, end det var, da vi startede, hvor at jeg i hvert fald ikke var i kontakt med den her følelse naturligt. Så det åbner også en verden af nye fortolkningsmuligheder, at tænke på den her måde. Ja. Altså med de følelsesmæssige årsager, for ellers kunne man jo bare tænke, om det er sådan er det i, altså når man har små børn, og han burde også være der, og så få veninderne til at bekræfte, er det også for dårligt eller sådan, ikke? Sådan en negativ spiral, men at du virkelig har taget det på dig og sige, hvad er det der får mig til at føle det? Ja. Og er det en lille smule urimeligt også? Eller sådan, ikke? Det er det. Og netop den her det her med at arbejde med symptomerne gør jo, at hvor jeg før kunne være rigtig god til at lyve over for mig selv. Ja. Og ikke mærke ind i, jamen, hvordan følger jeg egentlig, eller ikke sådan helt stå ved det. Så når jeg begynder at kigge på, jamen jeg har det her symptom, hvad handler det egentlig om, så er jeg bare blevet, altså, det er ligesom at have den ærligste ven, som virkelig siger det der straight til en, altså som man havde brug for at høre, men som man ikke selv bevidst ville høre. Sådan har det i hvert fald været for mig. Ja. At jeg er blevet meget mere ærlig, og det har hjulpet mig også til at forklare det til andre mennesker, jamen, jeg havde det her problem med min lænd, og i virkeligheden fandt jeg ud af, at det handler om det og det, og nu arbejder jeg med det, så jeg øver mig på at udvikle mig, og du vil måske kunne mærke en forandring. Altså, den proces kan jeg nemmere involvere andre i, uden at gøre det til deres skyld, uden at lægge det over på dem, men at det hjælper mig med at hive dem hjem i mig, vide, det er mit tema, det er mine traumer, det er noget, der foregår i mig primært. Fuldstændig. Jamen, altså, fordi jeg tænker nemlig, at vi kan godt gemme mange af vores urimeligheder, egne urimeligheder, under normalitet. Ikke? Fordi det er normalt i den her livsfase, eller sådan er der mange andre, der gør. Ja, lige præcis. Men altså, det er jo ikke det, der giver det gode liv. Nemlig.
Ja. Wow, okay. Vi skal videre. Yes. Fødderne, Nadia. Hvad med fødderne? Ja, så ligesom resten af bevægeapparatet, så handler fødderne også om selvværd og selvtillid. Ja. Ja. Okay, så det er lige meget, hvad jeg siger, så er det det. Lige meget, hvad du siger. Nej, så er der et specifikt tema for fødderne. Okay, okay. Så fødderne handler om, det kan handle om grounding. Ja. Det kan handle om at komme frem i livet. Det kan handle om at stoppe op i livet. Så det handler meget om det her med fremdrift. Så hvis en, der kommer og siger, jeg har noget med fødderne. Ja. Så er du først nødt til at vide, hvad andet der foregår i dit liv, ligesom, eller hvad, eller personens liv. Så først skal vi finde ud af, har du fået det her, fordi du har løst et problem? Eller har du fået det her, fordi at du er et problem? Ah. Og tit, når man kommer med smerter i fødderne, så har man løst et problem. Så det, vi spørger ind til, det er, hvordan er du kommet et skridt videre i den rigtige retning? Hvordan står du endelig det rigtige sted? Hvordan går du endelig den rette vej? Spørgsmål i den stil. Så lige øjeblikket før symptomerne kommer. Hvad var skiftet der? Ja. Så fødderne, det er typisk sådan noget med, jeg fik endelig den rigtige partner, jeg tog endelig et skridt i forhold til at blive selvstændig, hvilket jeg har drømt om længe. Så når man endelig begynder at gå den rigtige vej, okay, så kan man få ondt i fødderne. Okay. Okay, ja, nu kommer jeg til, ja, lige til at tænke på mig selv et øjeblik. Ja. Fordi altså for mig er det... Det er højre lyske og halebenet, som jeg selv i mine meditationer arbejder med at hele, og det har egentlig været der, ja, længe. Og jeg har jo fået det spørgsmål med, hvad skete der, og det jeg kan ikke, jeg ved det ikke. Altså, jeg lavede en masse yoga. Ja. Jeg var selvstændig yogalærer. Jeg ved ikke, hvad det var. Nej. Så hvis man ikke kan huske det. Så hvis man ikke kan huske det, så må vi enten prøve at komme lidt tættere på din kalender. Hvad skete der den dag? Jamen, okay, nogle gange er det jo også sådan noget, der kommer snigende. Ja, nogle gange er det noget, der kommer snigende. Så der kigger vi på, hvad er det for en følelse tilsvarende de her temaer, som er kommet snigende. Okay. Ja. Vil du høre noget, ja, om lyske, okay, hælevinger? Ja, okay, det vil jeg godt. Så bliver det farligt nu. Det sidder i din højre side, ja, og du er venstre dominant. Ja. Så vi kigger på noget, som handler om mor, barn, indre barn, følelsesliv, hjem. Ej, hvor irriterende nu. Okay, du siger, vi skal gå videre. Okay, det kan jeg meget godt relatere til. Altså, fordi det er jo det der med at finde hjem. Hvis vi sidder her i noget, jeg har fremlejet, ikke? Og, ja, og det har været det, der har været issue længe. Og lige der boede jeg også på et værelse. Og hele, altså at få det liv, det der flytte rundt liv til at passe sammen med også at være der for mine børn, det er jo en kæmpe ting. Det lyder rimelig hæftigt. Ja, jeg synes, du rammer meget spot on. Ja. Så når vi har problemer med sådan nogle grundlæggende ting som vores hjem, så kan det virkelig være med til at forstærke de symptomer, vi allerede har. Jo mere vi har ro på de der basale behov på vores base, ja. Ja. Jo mere ro er der også på kroppen. Var det her lysken, eller var det halebenet? Så det her, det er bare i det hele taget, når det sidder i din, nå, okay, højre side. Okay. Fordi du er venstre dominant. Okay. Så særligt med halebenet. Halebenet handler om, det er den centrale personlighed. Det handler om at love med halen. Det kan handle om at føle sig som en lidt skæv eksistens. Det er det ikke. Jeg er, ja, fuldstændig straight up. Det kan også handle om at holde balancen. Ja. Ja. Så der er noget, som gradvist i dit liv, hvis du har smerter der, ja, løser sig. Men som stadig er en grundlæggende udfordring. Ja. Giver det mening? Ja. Ja. Så lysken kan handle om noget, vi holder sammen på. Det kan handle om frygt for overgreb, eller nogen, som prøver at trænge ind. Det kan også have noget kontakt til skaberkraft. Så der kigger vi på samme måde. Noget, der har løst sig gradvist, men ikke er helt forløst. Hvordan behandler man så i metasundhed? Er det gennem samtale? Så metasundhed i sig selv er bare en analyse-metode. Ja. Okay. Så det bruger vi bare til og finde ud af, hvad er temaet, vi skal behandle. Og så kan man behandle på lige præcis de måder, man vil. Der er mange forskellige behandlingsmetoder, så vi skal bare lave noget følelsesforløsende arbejde af en eller anden art med det her tema. Så det, vi anbefaler, det er at lave en holistisk plan, så gerne arbejde på forskellige niveauer, altså både fysisk miljø, socialt miljø, krop, kost, bevægelse, hvile, tankemiljø, følelsesmæssigt miljø, åndeligt miljø. Det er de ting, vi kigger på.
Ikke så lidt endda. Det er ikke så lidt endda. Så det vi plejer at gøre, det er, at vi laver en analyse, så laver vi en plan, hvor vi kigger på alle felter. Altså, det behøver ikke at være store ting. Det skal gerne være ting, man har lyst til, som føles gode, som føles rigtige for en. Så det, som jeg også arbejder med, det er at forløse traumer. Og det er sådan meget spot-on behandling, hvor vi går ind og arbejder med den her følelse i kroppen, tracker den tilbage til, hvor den opstod første gang, og forløser den der, sådan så at energien omkring det kollapser, sådan så vi ikke mere har følelsesmæssig ubehag eller reaktion. Altså energien kollapser? Lige præcis. Energien omkring det, altså den negative energi? Eller hvad? Nej, men skal jeg forstå det? Ja, så hvis for eksempel, lad os sige, at der er et tema med en følelse af hele tiden at skifte hjem, og ikke rigtig nå at høre til et sted, ikke? Ja. Så vil vi gå ind i, jamen, hvor kan du mærke det ubehag i din krop? Hvor intens kan du mærke det ubehag? Hvornår mærker du tidligst det ubehag? Og så vil vi gerne forløse det, så arbejde med det ubehag, indtil at jeg kan sige præcis det samme. Du har ikke et sted at bo, for eksempel. Og du kan sidde og være helt rolig, fredfyldt og let omkring, ikke at have noget fast sted at bo. Okay. Så du skal lige kunne høre spejlingen, og så bevare roen i kroppen. Lige præcis. Så er du der. Så har man forløst det traume. Ja. Okay. Ej, det resonerer meget, meget sandt med mig. Det tror jeg, man må kunne genkende, uanset hvad det er for nogle oplevelser, også, og hvor det sidder i kroppen. Fordi det er jo ikke, altså, det er ikke så sjovt at snakke om traumer. Nej, det er det nemlig ikke lige præcis. Ikke? Men så jo mere man kan tåle at høre, this is the reality. Ja. Så jo mere man kan høre... Altså for eksempel, nu snakker vi også om det her med diagnoseschok, når man får kræft. Altså jo mere man kan vende tilbage til den situation, hvor man får den diagnose, hvor man får det chok, og bare være helt rolig i kroppen. Mm. Helt rolig, fredfyldt og let. Altså så ved man, så har man forløst det her i bund. Og det er rigtig, rigtig dejligt, fordi det frigør simpelthen så meget energi til andre ting. Ja, og det giver kroppen ro på en helt anden måde. Ja, fordi det nytter ikke noget, at det gør ondt. Det gør ikke de udfordringer lettere, vel? Nej, nemlig. Okay, vi skal lidt videre. Yes. Med alle de her spørgsmål. Altså, der er en, der tager det hele her. Hun tager fra toppen af hoved, ansigt, nakke, skulder, arm, hofte, lænd, bækken, ben og fod. Ja. Hun skriver så, at det er i venstre side. I venstre side, så hun skal finde ud af, om hun er højre eller venstre dominant. Det vil være første skridt. Yes. Og så er der, så leder vi som regel efter noget, der har løst sig. Og så bliver du nødt til at sige det langsomt, hvis jeg skal kunne... Måske vi bare skal tage nakken. Nakke og skulder, det er også meget typisk, ikke? Ja, lige præcis. Så nakken handler om os selvværd. Og det øverste af nakken, der har vi helt op ved kraniekanten, det intellektuelle selvværd. Så jeg er god nok intellektuelt. Ja, du sidder og tager dig til hovedet der, helt op ved kraniet. Helt op ved kraniekanten. Ja. Ja. Så hvis jeg går lidt ned sådan midt på nakken, der har vi et tema, der handler om retfærdighed. Det er uretfærdigt. Ja. Og hvis vi går længere ned der omkring, hvor at det skiller mellem skulder og nakke, så har vi et tema med at bære en byrde, et ansvar. Midten af nakken? Ja, så midten af nakken handler om uretfærdighed, moral. Det er uretfærdigt, det her. Og den nederste af nakken handler om ansvar, byrder. Er der ikke også noget, der går i tarmen? Der er også noget, der går i tarmen. Men for lige at gøre den færdig, den her med nakken, så havde jeg for eksempel, har jeg en del af sådan nogle, der arbejder for eksempel som skolelærer eller sådan omsorgspersoner i det offentlige. Jeg havde en specifik, der fortalte om, hvordan at, altså den her nye, de nye regler for folkeskolen, at hun både synes, det var uretfærdigt, og hun følte sig ikke anerkendt intellektuelt, og hun følte, at hun bare et kæmpe ansvar, og hun havde ikke mulighed for og gøre det godt nok over for de her børn. Så det var totalt nakke? Så hun havde bare spændinger i nakken, jo dagligt, når hun gik på arbejde. Så, og hun havde også altså ondt, når hun kom hjem om aftenen, hvor kroppen kunne regenerere. Ja. Så tarmene, skal vi gå videre til? Ja, jeg skal jo prøve at holde mig til, hvad vi skal. Men det var bare lige fordi, jeg tykker, når jeg har haft noget med maven, at så kan man mærke det op i nakken. Spændende, så du har en kombi. Ja, hvad siger du, en kombi? En kombi. Ja, eller jeg troede det måske mere, det var en kobling, at det sådan gik op, men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Så, altså, der er mange forskellige teorier om, hvilke koblinger der er. Mm.
det mest interessante er, hvilken kobling har du selv? Ja. Og når vi arbejder med tarmen, der handler det om fordøjelse. Så både i bogstavelig forstand og i overført betydning. Så beskeder eller ting, jeg ikke kan fordøje. Typisk knyttet til sådan meget nære ting, eller økonomi, eller jura, eller du ved, sådan nogle virkelig hardcore ting, der er svære, eller følelser, som ikke er i orden, skam, den slags, hvor at det ligesom sætter sig fast, og alt efter hvor i tarmsystemet, at der er problemer, så kan der være forskellige temaer bag. Wow. Hold op. Ja. Det er jo, altså, det er jo virkelig oplysende. Det er meget spændende at dykke ned i de her temaer, altså. Ja. Ja. Og så må man så ind og se, om præcis hvor... Man kan jo ikke tænke, at man ved præcis, hvor i tarmen man har. Man kan prøve at gætte sig. Ja, så er det symptomerne, ikke? Er det løst, eller er det fast? Lige præcis. Hvad er det? Og man kan også... Altså, så er der jo nogen, der har en diagnose fra lægen, vi kan gå ud fra. Ja. Og der er nogen, der, hvor vi bare må sådan... Hvad mærker du selv? Er det den tynde tarm, tyk tarm? Hvor han sidder det her? Altså, det er enormt... discouraging at gå til lægen, ikke? Fordi med sådan noget, så kan du få irritabel tyk tarm og farvel. Altså, that's it. Ja. Det er det, du har. Så lad være at spise bønner. Ja. Altså, der er bare så uendeligt lidt at gøre. Ja, og det er der rigtig mange, der har problemer med. Og det, som jo er udfordringen for lægerne, det er, at de må kun oplyse og vejlede i de ting, som der er meget bestemte evidens for. Ja. Og der er mange ting, som de ikke inden for deres paradigme har redskaber til at håndtere eller arbejde med. Så jeg er jo super glad for, at de er der, for der er også ting, vi der arbejder med energi og følelser og den slags, som klart. Vi ikke klarer. Ja, helt klart. Så det, jeg også synes er fedt med metasundhed, det er, at der tænker vi det her med at være holistisk som noget, der både er det konventionelle og det alternative og den gode kobling mellem de her ting, så det bare bliver den optimale behandling. Ja. Ja. Det er foreningen af dit. Okay, så nu har vi snakket om højre og venstre, så er der en, der lige udfordrer os lidt og skriver asymmetriske smerter. Hvorfor ondt i venstre hofte og ikke i højre? Nå, nej, det er det, vi har snakket om. Ja, at det måske bare det, hun mener. Ja, det tror jeg. Jeg tror, hvis asymmetriske mener hun så ikke, at hun har ondt i venstre skulder og højre hofte. Det var det, jeg forstod ved. Og da jeg læste det, så forstod jeg bare, at det kun sad i den ene side. Nå, ja, okay. Men vi kigger på dem, hvad er det, der sidder det ene sted, hvad er det, der sidder det andet sted, og så på det her med, er hun højre eller venstre dominans. Som vil være afgørende. Ja. Og så skriver thorakaldelen på ryggen. Ja, brystkassen. Nå, det er brystkassen. Ja, okay. Yes. Jeg slog det op, men jeg kunne ikke lige huske det nu. Hvor sidder den? Brystet. Ja. Så vi er igen inde i noget selvværd og selvtillid, og brystet handler rigtig meget om, og ligesom stolthed, at kunne være med mine følelser, og kunne vise mit hjerte, kunne vise, hvad jeg har på hjerte, kunne beskytte mit hjerte. Så alt efter, hvorhenne på brystkassen der, kan det være lidt forskellige temaer. Men generelt, når man endelig viser sit hjerte frem, kan der komme ting i den her torkale del af ryggen. Okay. Ja. Okay, så det er ikke noget med, man har været for stolt. Så for meget frem. Det er sjældent, jeg oplever klienter, der har det problem. Ja, det var så vel. Ja. Så det handler om, at man har ligesom gemt sit hjerte, gemt sine følelser, og endelig nu begynder at vise noget mere, og det er der smerterne kommer. Okay. Yes. Lænd har vi haft, skuldre har vi haft, ikke? Var det ikke med nakken? Vi havde nakken. Skuldrene kan handle om at bære byrder. Ah. De kan handle om, er der plads til mig? De kan handle om noget, jeg gerne vil skubbe væk. Ja. Ja. Så når jeg endelig får skubbet det væk, jeg gerne vil skubbe væk, så kan der komme smerter. Okay. Ja. Eller når jeg endelig gør plads til mig, eller når jeg endelig slipper den her byrde, jeg har båret på mine skuldre så længe, så kommer der smerter. Yes. Og ikke imens? Eller det er nogle gange, ikke? Nogle gange kan man godt have smerter imens. Ja. Men typisk, altså hvis man virkelig har massiv smerter, og særligt hvis man har smerter, når man slapper af, så er det tegn på, at det har løst sig. Ja. Okay. Knæ. Ja. Det er sådan en overgangslægemsdel, ikke? Den er meget vigtig. Ja. Ja. Så knæet handler om at være hurtig nok, eller ikke føle sig hurtig nok. Okay. Og knæet handler også om fleksibilitet, altså at være for fleksibel, eller ikke at være fleksibel nok. Være for rigid.
Og typisk, altså for mig, når jeg har symptomer med knæ, så er der noget med beslutninger. For eksempel sådan at veje en beslutning. Jeg har for eksempel vejet meget sådan noget med nogle bestemte arbejdsopgaver frem for, vil jeg hellere være sammen med mine børn. Og så kan jeg sådan gå og veje lidt frem og tilbage. Og så lige pludselig så beslutter jeg, nu tager jeg altså lige lidt ekstra fri med mine børn. Eller nu vælger jeg at fokusere på arbejde, og så kan jeg få symptomer i mit knæ. Så der er noget der for mig. Fordi du gik og vaklede? Fordi jeg vaklede. Fordi jeg var lidt for fleksibel måske på nogle punkter. Både over for mit arbejde og for mine børn. Og så når jeg ligesom træffer en beslutning inde i mig om, jamen jeg vil gerne nu fokusere på at arbejde inden for nogle bestemte timer i døgnet, sådan, så jeg har fri med børnene resten af tiden, så får jeg jo lige knæene. Altså når jeg ligesom træffer beslutningen med min krop. Og så går det vel over? Fordi nu er alt jo godt. Så går det vel over, ja. Okay. Så for nogen går det jo bare over rimelig hurtigt. Okay. Det gør det tit for mig. Okay. Og især hvis jeg går ind og lige undersøger, hvad det handler om, så går der ikke så lang tid, og så er det væk. Ja. Men dem, som jo kommer som klienter, har jo haft tingene i lang tid, som regel inden de kontakter nogen, og inden de når derud, hvor de undersøger de her følelsesmæssige temaer. Så når det ikke bare går over, så er det fordi, at der er nogle af de her følelser, der er fastlåst, eller noget, der hele tiden bliver reaktiveret. Det samme tema igen og igen. Og det var med knæene, så var det om fleksibilitet og rigiditet. Ja, eller at være... Ikke at være hurtig nok, eller at være for hurtig. Og ikke at være hurtig nok, det kan for eksempel være i forhold til sport. Ikke at føle sig hurtig nok, men det kan også være i forhold til livet. Og det kan også være i forhold til ægteskab. Ja. Ja. Ej, nu kommer ned i min egen historie her. Det skal vi væk fra. Det er meget spændende det her, ikke? Altså, jeg håber, at I derhjemme får sådan billeder i hovedet af livssituationer, ikke? Man har været i, hvor man har haft ondt forskellige steder. Ja, det er nemlig rigtig spændende at skrive sådan en liste over symptomer, man har haft. Nå, i livet. Nå, det var det. Ja. Ja. Okay. Psoasmusklen. Sjælens muskel. Ja. Er der en, der skriver. Ja, så psoasmusklen er virkelig essentiel, og også en, man arbejder rigtig meget med, når man arbejder med traumer. Og den handler om noget fastlåsthed i forhold til sådan basal overlevelse, og også i forhold til noget med skaberkraft. Så det var faktisk lysken jo også, ikke? Det hænger lidt sammen der? Jo, det hænger lidt sammen det hele der, men lysken kan også handle om at, du ved, samle benene, for at der ikke må komme noget ind der. Men rundt omkring vores bækken er virkelig vores skaberkraft. Både sådan vores fødedygtighed for kvinder, men også altså vores kreative kraft. Så fastlåsning i forhold til det, eller at man løser noget i forhold til det, men alligevel ikke helt har forløst følelsen af usikkerhed eller manglende selvværd i forhold til det. Okay. Og kalder I den også sjælens muskel? Det gør vi sådan i yoga, men jeg ved ikke. Nej, det gør vi ikke, men altså, jeg er meget inspireret af, hvad andre kalder det, så altså, psoasmusklen er virkelig essentiel jo. Ja. Ja, og sådan en, der forbinder. Det hele forbinder jo. Ja. Okay, og så har hun også mange. Øjnene, lænden, nakken. Ja, der er det jo det. Mange har vi haft? Øjnene? Ja, øjnene. Ja, så er det. Så der er forskellige, der er rigtig mange forskellige væv i øjnene, og rigtig mange forskellige typer symptomer, man kan have i øjnene. Men helt basic, så kan det handle om noget, vi gerne vil se, eller noget, vi ikke vil se. Så nogen, vi savner at se, noget, vi savner at se, eller noget, vi ikke vil se, vi gerne vil undgå at se i øjnene. Og det kan både være i relation til andre, det kan også være i relation til os selv. Men hvad, hvis man havde nogle forældre, der brugte briller, og deres forældre brugte briller, og før det, altså helt overhovedet før man kunne få briller, var synet dårligt? Ja, så de symptomer, vi får, når vi er børn, der går vi tit ind, og det, altså, det er ikke noget, jeg ser så meget sådan ud i offentligheden, fordi det er lidt kontroversielt, men... Sig det her. Ja, jeg siger det her, og det er i al kærlig mening. Altså, når mine børn har symptomer, så det vi siger, det er, når de er under 7 år, så bærer de tit nogle temaer, som forældrene har. Og størstedelen af de traumer, vi har, 98-99% af de traumer, vi har, stammer tilbage fra før vi overhovedet blev født. Så det vil sige, at rigtig mange traumer bærer vi med os generationelt. Mm. Og det har du sikkert også beskæftiget dig med, og det har dine lytter nok også, at traumer kan gå i arv til generationer og generationer tilbage. Ja. Og det kan man overtage. Ja. Så hvis man har det, altså fordi ens forældre har det, så det kigger vi altid på noget generationelt. Og hvis man får det i løbet af sin barndom, inden man er 7 år, så kigger vi på, jamen har forældrene nogle af de her temaer i spil. Fordi at når man er så lille, så er man i deres energi rigtig meget. Ja. Så
Så når vi arbejder med det, så går vi ind i, jamen, hvad er det, der ligger i dine generationer? Så vil du sige, så der er det med generationerne, og så forældrenes energi, kan det, energien af at se dårligt blive overført til et barn? Så der kan i hvert fald være en energi af, hvis nu at vi ser, at temaet handler om, at der er sket noget generationer tilbage, som ingen vil se i øjnene. Wow. Et overgreb, for eksempel. Lad os sige det, ikke? Så har der været generationer, som bare har vendt sig til, uden at de ved, hvad det er, der er sket, eller der er et overgreb, har vendt sig til at lade være med at se det i øjnene. Og selvom at historien måske ikke engang er boret med, eller man ikke engang ved, hvad der er sket, så kan man stadig godt bære energien fra det. Mm. Ja? Jeg forstår. Ja. Wow. Ja. Så det, jeg synes er rigtig spændende, det er, at vi også kan gå ind og behandle og arbejde med de her generationelle traumer. Ja, det er jo også det, du også kan i kraft af psykoterapien også. Det er fra, virkelig spændende, ja. Ja. Bækkensmerter? Ja. Parentes, jeg er ikke gravid, skriver hun. Ja. Men det tror vi heller ikke. Ja, så bækkensmerter. Bækkenet handler om seksuelt selvværd. Selvværd i forhold til at kunne føde. Og når jeg siger føde, så kan det både være at føde et barn. Altså, kan jeg nu føde et barn, eller kan jeg ikke føde et barn? Er jeg god nok til det? Er jeg ikke god nok til det? Det kan også være føde et barn i overført betydning, så et projekt, som man virkelig har kært, kan også være et barn. Ja. Så tvivl på, kan jeg føde det her projekt, eller kan jeg ikke føde det? Men det kan også være tvivl på ens seksuelle kapacitet. Altså, er jeg god nok seksuelt? Så er der noget med at holde en tilbage i forhold til den kreative seksuelle kraft, og det er også det, seksualitet, det er jo, det ord, altså, det er jo en energi, ikke? Det er en kraftfuld energi, men det er jo ikke kun i, altså sådan, orgastisk på den måde, vel? Det er også en skaberkraft. Ja. Ja. Så det er de temaer, vi kigger på der. Og igen, hvis der er smerter, så er det typisk, fordi der er noget, der har løst sig. Ja. Så det er kun godt. Så det er kun godt. Så tillykke. Ja. Mm-hmm. Ej, der er faktisk en, der skriver det der med nakken og lænden, og der, hvor det river ved irritabel tyktarm. Tror du ikke, hun også kan mærke det i nakken? Det kan jeg nogle gange. Ja. Nå. Luftvejssystemet, bihuler og lunger. Ja. Og måske hænger det også sammen med noget astma. Jeg ved godt, det er meget stort i forhold til metasundhed. De går ned i detaljer jo. Vi går ned i detaljer, så der kan være helt specifikke symptomer forskellige steder. Men jeg kan sige lidt overordnet om luftvejen. Så vi bruger luftvejen til at trække vejret, trække livet ind. Så helt basis tema for lungerne, det er frygt for at dø eller frygt for at leve. Så holder man simpelthen vejrtrækningen igen? Ja, så når jeg frygter at dø... Ja. Så danner mine alveoler flere celler for bedre at kunne få luft ind, så jeg bedre kan overleve. Så de prøver at hjælpe mig. Og når der så kommer en løsning på det, så kan jeg for eksempel få lungebetændelse. Right. Ja. Så selve bronkierne handler også om noget med territoriel fare. Fare, der lurer. Så altså, eller chok. Eller sådan overordnet frygt. Jeg passede på et tidspunkt et hus sammen med min kæreste, noget familie. Sådan et gammelt, hyggeligt hus, der ligger ud til en mose. Og der er sådan rimelig isoleret, og der er sådan virkelig mørkt om natten. Vi var alene der, og jeg var den sidste, der var vågen der om natten. Og så hører jeg nogle skrig nede fra den her mose. Og jeg bliver bare så vanvittigt bange. Og jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Det er ligesom sådan en bundløs mose nogle steder, og jeg har ikke nogen lygte. Nej. Jeg er virkelig forfærdet og farer rundt, og kan ikke finde ud af, skal jeg gøre noget, skal jeg ikke gøre noget. Er det et fjernsyn, eller hvad er det? Det lyder virkelig meget, som om der er nogen, der skriger dernede. Ja. Nå. Jeg vågner næste morgen. Altså, jeg endte med bare at få at vide, at min kæreste, nu går du altså bare i seng. Ligger til at sove. Bum. Ligger til at sove. Ja. Og så næste morgen... Så siger han til mig, at forresten så har han hørt om, at der bor en særlig ugleart her, som tilfældigvis har et kald, som lyder som nogen, der skriger. Ja. Eller nogen, der drukner. Altså, nå, det var godt. Det var virkelig, virkelig godt. Det var bare uglen. Det var bare en ugle. Så der kunne jeg ånde lettet op.
endelig var faren drevet over. Jeg havde haft så meget chok og frygt ind i mig. Ja. Og nu var faren drevet over, det var bare en ule. Og så der, så får jeg så ondt i halsen og mister stemmen og altså bliver helt syg bagefter. Så det var der, der skete en løsning på noget med det her med frygt og chok. Ja. Altså man skal virkelig tænke over, hvad det er, ja, man får og hvorfor. Det er meget, meget spændende. Hold da op. Nå, jamen det giver jo mening. Det der chok, som får en til, eller frygt, ikke, som får en til at holde det hele sammen. Lige præcis. Mm. Ja. Så det, der sker lige, når man får chokket, det er, at i bronkierne, i slimhinden, bliver der dannet færre celler, så der bedre kan komme luft forbi, så man bedre kan klare den her fare. Det er kroppens biologiske formål med at skabe det her. Og når der så kommer en løsning, så bliver slimhinden gendannet. Og det gør den for eksempel med en virusinfektion eller noget andet. Nå, det var det, fordi du startede med at sige noget om, hvad metasundhed var, og det var de biologiske årsager. Lige præcis. Så er det det, du forklarer nu. Ah, nu begynder det at hænge sammen for mig. Ja. Også for mig. Super. Okay. Ja. Nervesmerte i ischias. Ja. Næven. Yes. Og hun siger, har hørt en del om indeholdte følelser, når man har ondt i lænden. Mm-hmm. Ja, så nervesmerter i ischias. Ja. Man har truffet en beslutning, når man tøver med at føre den ud i livet. Som jeg har besluttet, det er den her vej, jeg går. Men alligevel så gør jeg det ikke helt, eller jeg står stadig og vakler lidt mellem og rent faktisk få det gjort. Jeg har besluttet, at nu vil jeg gerne flytte ud fra byen. Men alligevel så tøver jeg eller holder tilbage, så kan der komme ischiasmerter. Så det er den vaklen igen lidt i forhold til knæet også? Ja. Så det er noget med sådan... Altså benene handler jo rigtig meget om, hvilken retning skal jeg gå i. Ja. Så når jeg er i tvivl om den retning, eller beslutter den retning, men ikke handler på det, så kan der komme problemer med benene. Hmm. Ja. Okay, så der er det jo ekstremt vigtigt at finde alignment imellem, hvad jeg sender ud, at jeg vil, og så hvad jeg faktisk gør. Ja, lige præcis. Og nogle gange er der jo nogle omstændigheder, der gør, at selvom jeg har besluttet det her nu, så kommer der til at gå noget tid, inden det bliver færdigt. Altså forstår kroppen ikke, eller hvad? Så jo mere jeg kan være fredfyldt i det, jo mere jeg kan forløse min følelse af ikke at gå i den rigtige retning, eller min tvivl på, om jeg nu gør det rigtige, eller min tvivl på, om jeg kan gå i den rigtige retning, den jeg gerne vil. Okay, okay. Jo mere energi kan der være på de her symptomer. Så det er den energi, vi skal forløse, så jeg kan træffe en beslutning, vente med at gøre den, og have ro i min krop. Så det er sådan en invitation til klarhed, på en eller anden måde. Så sådan, det er sådan her, det er. Altså accept af, hvad der er. Lige præcis. Fordi det er, når kroppen vil noget andet, eller... Ja, det er underbevidstheden, vi snakker om, er det ikke? Det er det nemlig. Mm. Og det, vi også snakker meget om i metasundhed, det her med, når jeg siger, at der er noget, der har løst sig, inden man får smerten, så snakker vi meget om praktiske løsninger. Så for eksempel, hvis jeg hader mit job, og jeg så beslutter, at nu ser jeg op, ja, så er det en praktisk løsning. Og det, vi rigtig gerne vil i metasundhed, det er at få folk til at træffe sjælsforløsninger. Så altså virkelig træffe noget, der føles helt sandt. Altså som du siger med alignment. Mm. Virkelig føles sandt i kroppen. Og der nogle gange er man nødt til at få hjælp for at kunne få den ro til at kunne slap af i de valg, og til at komme i kontakt med, hvad der føles sandt. Men jo mere man kan det, jo mere det er på et sjældent plan, jo mere ro har kroppen med det. Mm. Og så kan man bruge de her indsigter til faktisk, i stedet for, at jeg bare dropper det her job, for så at ryge ud i noget dagpengesystem, som jeg hader. Altså, lad os sige, det er det, der er mit dilemma. Så er jeg fuldstændig ro og bare vide, jeg vil i den her retning, eller det her er vigtigt for mig, det her er min mission i livet. Altså, jo mere jeg kan gøre det på et sjældent plan, jo mere ro får min krop. Mm. Ja. Så når vi virkelig lytter og er i kontakt med kroppen, så hjælper vi den. Så den ikke behøver at gøre arbejdet for os. Mm. Ja, og ikke behøver at fortælle os alt det her. Lige præcis. Vi kan lige nå et par sidste, ikke? Altså, for det er jo simpelthen, det er simpelthen så oplysende. Og jeg er meget taknemmelig for det, du giver her, Nadia. Der er en, der skriver lupus. Jeg ved knap nok, hvad det er. Så det er en hudsygdom. Okay. Så der arbejder vi med separation, kontakt. Noget, jeg er adskilt fra, eller noget, jeg gerne vil adskilles fra. Huden handler om sådan
nogle jeg enten savner eller gerne vil af med. Så typisk, hvis man har det i høj grad, kan der ligge nogle barndomstraumer med adskillelse. Altså som i mild grad kan være at blive adskilt, fordi man bliver afleveret i en institution, og som i svær grad kan være at have en forælder, der flytter og bliver væk eller noget andet i den stil. Ja. Hvis det har været traumatisk. Lige præcis, så det er altid, ja, det er meget vigtigt, at du siger det, fordi det er altid en subjektiv oplevelse, der afgør, hvordan det sætter sig i kroppen. Og vi kan alle sammen opleve præcis den samme situation, og vores krop kan reagere meget forskelligt. Nogle vil deres krop måske slet ikke reagere, nogle får måske nogle symptomer med det samme, nogle får nogle andre symptomer på et helt andet tidspunkt. Så vi kan ikke lave en undersøgelse, hvor vi undersøger, at man giver traumer et bestemt symptom, fordi det vil være helt forskelligt, alt efter hvem man er, hvordan man vil fortolke den her oplevelse, selvom man er fælles om den. Tinnitus. Yes. Så noget, man savner at høre, eller gerne vil af med at høre. Tinnitus er vel noget, man gerne vil af med at høre? Det vil man nemlig rigtig gerne. Så tit så starter vi med at arbejde med det ubehag, der er på tinnitusen. Så bare det at kunne ligesom få fred med tinnitusen, kunne høre tinnitusen og have fred med det, så har man allerede virkelig noget langt. Ja. Fordi tit så, altså, når jeg spørger ind til, jamen, hvor slem er det fra 0 til 10, den her tinnitus, så er det måske 3 eller 4 i intensitet, men når jeg spørger, jamen, hvor slemt føles det for dig, når den kommer, så er det 8 ud af 10 i følelsesmæssig ubehag. Så det kan være forskelligt. Så vi starter altid med at arbejde med ubehaget ved tinnitusen. Og det tager noget af energien af, fordi det ubehag, den stress, man kan få lige der af at høre lyden, kan ligesom forværre den eller fastlåse den. Det er lidelsen, ikke? Ja, så jo mere man bare kan have ro med den, jo mere vil man enten bare kunne altså, have god livskvalitet, selvom man har tinnitus. Ja. Og så bagefter så arbejde med, hvad er det, jeg har savnet at høre eller gerne vil af med lyden af. Og et eksempel, en der havde, hun hørte sit hjerte slå på en mærkelig måde. Okay. Og hun blev rigtig, rigtig bange. Hun blev rigtig, rigtig trigget, fordi hun var bange for, jamen dør jeg. Ja. Så hun hørte en lyd, hun gerne ville af med. Så fik hun tinnitus bagefter? Lige præcis. Okay. Det var lige det øjeblik, vi fandt, som hang sammen, som var lige før hun fik tinnitusen. Okay. Så det kan være en fysisk lyd, men det kan også godt være noget i overført betydning. Så tit det, jeg møder, er også, at man savner at lytte til sig selv. Mm. Eller man prøver at undgå at lytte til sig selv. Yes. Ej, jeg kan ikke sidde på min begejstring over det her, fordi jeg tænker, hvor mange gange jeg især som barn har været bange for at få alt muligt. Ikke? Mm-hmm. Min far havde tinnitus og alt muligt andet øvet, men også tinnitus, og det tænker jeg bare, åh nej, slut med høj musik. Og det gør det selvfølgelig, man skal selvfølgelig også tænke på det, men man måske behøver man ikke være så bange for det, hvis man ligesom bare er i kontakt med sig selv. Lige præcis. Så det er jo en proces at komme i kontakt med sig selv, så det er jo godt at starte med de små symptomer, hvis man kan det. Og starte med at bare lære det her at kende, og lære at have tillid til de her ting, kroppen siger, og lære at have tillid til, at man kan finde de rigtige tidspunkter, og man kan huske, hvornår det startede. Og sådan. For det er jo også en proces i sig selv, men jo mere man får det, jo mere bliver det mere sådan en nysgerrig undersøgelse, når man får et symptom. Altså når jeg får et symptom i dag, så er jeg bare sådan, nå, det var da spændende. Ja. Så ligger der noget til mig, jeg skal arbejde med. Okay, så du tager det virkelig med oprejst pande? Det giver mig i hvert fald en anden tryghed. Og selvfølgelig, altså, og jeg øver mig også i at være mere kropsbevidst, sådan så jeg lægger mærke til de signaler, der kommer fra min krop, med det samme, de kommer. Hvor jeg før kunne være rigtig god til at overhøre signaler i lang tid, inden jeg begyndte. Og så er det sværere at slippe, er det ikke? Eller hvad? Det er i hvert fald åndssvagt. Det er i hvert fald åndssvagt. Det er i hvert fald åndssvagt at have det i lang tid, hvis man ikke behøver det. Jo, det er så. Det er ikke nødvendigvis sværere at slippe, men hvis man får de små symptomer, de små tegn på, at der er noget, der ikke fungerer, der er noget, der ikke er i balance følelsesmæssigt her, og at man ikke lytter til dem, altså så begynder kroppen jo at tale højere og højere og højere for at få en til at lytte. Og det, som der er mange af os, der lærer, det er, at vi bare skal undertrykke de ting. Ja, jeg vil sige, med de der smerter, jeg beskrev ikke, i lysken, der, det har ligesom bare lært, det er sådan, det er, jeg mediterer på det, altså prøver ligesom at give slip der, men du ved, i mit daglige liv, så tænker jeg, så er der bare nogle yogastillinger, jeg ikke kan lave. Ikke? Ja, lige præcis.
Og det er jo bare, altså jeg synes, det er virkelig fedt, hvis vi kan ændre vores energi omkring det til at netop være i det der åbne, nysgerrige felt, ja, sådan det der, ja, undersøgende. Ja. Kan vide, hvornår er det egentlig smerten er, ja, tydeligst, og hvornår, ja, er den svagest, og er der nogle bestemte ting eller tanker eller hændelser, som trigger den her smerte? Men man kan slippe det. Vil du sige det? Det vil jeg helt klart altid sige. Jeg vil helt klart sige, at vi kan altid gøre det bedre, end det var. Vi kan altid mindske de her symptomer. Og man kan slippe det helt og helbrede det helt, det tror jeg selvfølgelig på, men det er jo ikke noget, jeg må sige. Eller... Jo, du må. Det her må du godt. Jeg må ikke gerne. Altså, og alt efter, der er altså meget alvorlige symptomer, hvor vi ikke altid kan nå at gøre tingene, men alligevel kan vi nå at skabe, altså bare ved i det øjeblik, vi får den her indsigt, ja, der har det i hvert fald for mig og for flere klienter, jeg har arbejdet med, været sådan så befriende at forstå det. Ja. Så befriende og sådan, yes, der var en gave eller et budskab. Altså når man når dertil, hvor man kan føle det, så er man også lige pludselig fri på en helt anden måde, hvor man før kan være virkelig fanget af de symptomer, man har. Så man kan sidde og lytte til det og så tænke, okay, det er derfor, men jeg har stadigvæk, du ved, jeg kan ikke slippe den der følelsesmæssige årsag. Ja. Og ja, jeg tror, jeg har spurgt dig før, men altså, så er det samtale. Så samtale kan hjælpe på nogle ting, ja, og bare det, vi har samtalen, og du får nogle indsigter, ja, så sker der noget. Ja. Men det, jeg helt klart vil anbefale, det er at arbejde med følelserne på et kropsligt plan. Ja. Fordi at vores samtale er meget begrænset, vores verbale sprog er meget begrænset, så vi kan ikke komme helt i dybden med det. Og vi kan ikke altid tænke os til de her løsninger, eller til det, hvad der føles rigtigt for vores sjæl, eller hvad der er en sjælelig løsning på det her. Fordi at når vores hjerne kan bare nogle andre ting, så ved virkelig at bruge kroppen og få løst det på et kropsligt plan. Og det var det, jeg snakkede om med at kunne ligesom prøve at genaktivere eller trigge det, som, ja, før, ja, var triggeren, ja, og så føle sig helt rolig, fredfyldt og let. Ja. Så har man forløst det på et kropsligt plan. Ja. Og det er det, vi gerne vil ind til. Godt. Ja. Må jeg lige tilføje en, ja, ting? Ja, tilføje. Ja, bare fordi jeg sidder med listen af... Ja, med listen. Ja. Så jeg vil i hvert fald bare lige tilføje, at det er i hvert fald en ting, som har betydet meget for mig, at, som også er vigtigt at sige, det er, at det ikke handler om skyld. Altså det er meget vigtigt, at man ikke sidder med et symptom og tænker, fuck mand, så nu siger de, at det hele bare er min egen skyld, og det bare handler om mine følelser, og mine følelser bare var forkerte. Nej. Og jeg tror ikke, det er så meget af dem, der lytter til lige det her, som har det sådan, men alligevel er det vigtigt at sige. Ja. Fordi at det er i hvert fald noget af det, som hæmmer den her krop-sind-bevidsthed med at blive integreret, ja, i vores sådan mere... institutionelle forståelse af krop og sind, det er det her med, jamen vi vil ikke pålægge patienternes skyld. Vi vil ikke sige til dem, at det er på grund af nogle ting, de gjorde i deres liv, at de fik det værre. Mm. Og især med sådan nogle diagnoser, som ligger i grænselandet, altså fibromyalgi og den slags diagnoser, som har svært ved at finde deres plads. Der er jo tit nogen, der bliver udfordret på at få at vide af lægen, om det er nok noget, du bilder dig ind, eller det er nok bare et eller andet, der foregår i dig. Det er så nedladende. Det er meget nedladende. Ja. Og det er bare vigtigt, at vi ikke er nedladende over for os selv. Yeah. Altså andre kan være nedladende, men det vigtige er, at vi over for os selv virkelig ikke er det. Der er jo omstændigheder, og der er jo alle mulige grunde til, at tingene er sket, som de er. Lige præcis. Og som jeg også sagde lidt før, altså størstedelen af vores traumer, som definerer vores handlemønstre, stammer tilbage fra før vi overhovedet blev født. Ja. Så det betyder, at de her ting, der sker i vores liv, de her valg, vi træffer for gode som dårlige, er alle sammen udtryk for nogle af de her traumer, som ligger tilbage, langt før vi blev myndige til at træffe beslutninger i vores liv. Så det er bare for at give en forståelse af, at det overhovedet ikke handler om skyld. Altså skyld er opløst i det her. Det her handler bare om, hvad er det for nogle traumer, som de her symptomer i kroppen er manifestation af eller udtryk for. Ja. Ja. Yes. Ja, og så gå vejen med det. Lige præcis, ja. Med glad og åbent og lyst, lyst tilgang til, hvordan overkommer er det så? Ja, nemlig. Okay, altså. Nej, men jeg tror, der er en her med, jo, måske overknude. Ja. Ved du, hvad det er? Ja. Nå, vi oplyser mig. Skriver han eller hun? Hvor hun? Hun skriver. Nej, så skriver overknude og nedsunken forfod. Mine, ja, ben går altid ondt.
Ja. Og hun er 58. Yes. Så når det er ben og fødder, så er det noget med, hvilken retning man går i. Tvivl på, kan jeg gå i den rigtige retning? Eller man ved godt, hvad den rigtige retning er, men tvivl på, er jeg god nok til at gøre det her? Mm-hmm. Og overknuder, altså det er de her knuder, der kan sidde på benene. Ja, okay, ja, sådan nogle farvede... Lige præcis. Mønstre. Så de kan handle om selvværd i forhold til, sådan, er jeg god nok til at kunne nære mig selv? Og overknuderne kommer også, når vi har løst noget. Når vi har sluppet noget tvivl på det. Ja. Ja, ja. Ja, det giver mening. Okay, jamen nu jeg vil lade dig slippe, fordi der er meget mere. Ej, men den sidste, ja. Fordi hun skriver, at det er altså ikke en joke. Den højre store tå har jeg konstant ondt i. Jeg har haft det i mange år, og så spørger hun, om det er vrede. Vi har faktisk ikke snakket om vrede, har vi? Vi har ikke rigtig snakket om vrede. Kunne det være vrede ved stortåen der? Så hvis det giver mening, at det er vrede for hende, så er jeg åben over for, at det kan handle om vrede. Men det, vi ser mest af sundhed, det er, at stortåen handler om retning, vilje, gå i den rigtige retning og holde balancen i forhold til retningen. Mm-hmm. Så hun skal finde ud af, om hun er højre- eller venstredominant. Mm-hmm. Og hvad det handler om, om det er retning i forhold til ydre verden eller indre verden, når det sidder i højre stortå. Og typisk kommer smerterne, når hun går i den rigtige retning, men stadig har noget tvivl på det. Og hvis smerterne bliver ved, så er det fordi, det her er et tema, som er ongoing trauma, der hele tiden bliver aktiveret, eller bare konstant aktiveret, med tvivl på, om jeg kan gå i den rigtige retning, om jeg kan holde balancen i den retning, jeg går. Hvad vil vrede være? Så vrede kan sætte sig mange forskellige steder. Nu snakker vi også lidt om tarmene, og der fik jeg faktisk ikke sagt vrede. Men tarmene handler jo rigtig meget om fordøjelse. Ja. Og om følelser eller sager eller hændelser, vi har svært ved at fordøje. Og noget af det, som vi kulturelt set har rigtig svært ved at fordøje og håndtere, det er jo netop sådan nogle følelser som vrede. Og særligt tænker jeg, at kvinder er meget socialiseret til, at vrede er ikke i orden. Ja. Så der er mange af os, der har bært på noget vrede, som vi har rigtig svært ved. Hvordan fanden skal jeg give udtryk for det her? Eller det kan også være rettet indad som sådan en skyldfølelse eller selvbebrejdelse, selvvrede, selvkritik. Men vrede i forhold til alle mulige forskellige ting, som vi har svært ved at udtrykke, svært ved at bearbejde. Hvordan kan jeg være med den her vrede? Altså, hvordan kan jeg håndtere den? Og så kan det sætte sig fast. Men Tams, må jeg så lige spørge til, hvis det er løst eller fast, det er jo også forskel på. Altså, om man har sådan forstoppelsesproblemer. Ja. Eller om det glider for hurtigt igennem. Så når der er forstoppelsesproblemer, så er vi i stress. Så er kroppen i gang med at prøve at bearbejde det her. Man kan ikke, eller man føler sig stuck. Altså, jeg kan ikke komme videre med det her. Så kan man blive forstoppet. Mm-hmm. Når der kommer en løsning, når vi endelig kommer af med nogle følelser, så kan man få løs afføringen. Okay. Og jeg måske kender du det, sådan er det i hvert fald for mig, at når jeg virkelig rydder op, også, altså det kan også bare være i ting, så kan jeg få løs mave. Okay. Så når vi virkelig får sådan luft for det, så kommer der løs mave. Altså det vil sige, at der måske kan være for meget luft for det, eller hvad? Altså hvis det er for løst. Ja, altså, hvis man har et problem, der bliver ved, så er der noget af det her, som er blevet løst, men som stadig ikke er helt forløst på et sjældent plan. Okay. Der sker nogle praktiske løsninger, man kommer af med noget, men der er ligesom noget, der bliver ved med at holde fast i, om det ikke helt i orden at udtrykke sin vrede. Alright, altså lige om lidt, så skal vi høre, hvad du er i horoskopet. Og jeg vil anbefale lytterne lige at blive til det her, for det er virkelig interessant i forhold til emnet også. Men jeg vil også lige høre med metasundhed. Hvad er endestationen? Er det det perfekte, super menneske, der ikke fejler noget som helst? Det er ikke min endestation. Altså, jeg bliver ved med at have symptomer og fejle ting. Ja. Det, jeg snakkede om før med at virkelig have den her nysgerrige, åbne, undersøgende relation til det, der sker i vores krop, det synes jeg er endestationen. Det der med hele tiden at være nysgerrig og proces. Wow, okay, ja. Og sådan åben over for, hvad er det for nogle budskaber, der er til mig. Det synes jeg egentlig er endestationen. Og det er sådan forholdsvis hurtigt at nå dertil, fordi der kan man jo hurtigt komme. Der er vi lige nu. Der er vi lige nu. Okay. Ej, det er meget rart, du siger det. Altså, ikke? Så er jeg jo faktisk i mål. Ja, det er du jo faktisk. Åh, det er meget godt.
Det kan jeg godt lide. Så en anden endestation er selvfølgelig også, at det her bliver integreret meget mere ja. I vores sundhedssystem, ja. Ja. I vores forståelse af os selv, så det her bliver viden, der er tilgængelig for alle. Mm. Kæft, men vi vil træffe nogle andre valg. Eller jeg har truffet nogle andre valg med den viden og de ting, jeg har bearbejtet nu, end okay. jeg ville have gjort. Så det er ikke, fordi det er realistisk, at man kommer ud et sted, hvor man slet ikke har ondt noget sted længere i kroppen? Altså, det er realistisk, man kan nedsætte de smerter, man har rigtig ja. Meget. Der kommer ja. Længere imellem. Ja. De er ikke lige så slemme. Ja. Når de kommer, går de hurtigere væk, og man bliver ikke lige så bange for dem. Det er realistisk, men men der kommer jo hele tiden ting op. Og vi er jo selvfølgelig mennesker, og vi bliver jo hele tiden aktiveret ind i alt muligt. Men bare at være med det, med nysgerrighed, er virkelig guld værd, altså. Smukt. Ja. Okay. Du er skorpion. Ja. Nu må du slappe af lidt, så vil jeg tale lidt om dig. Du kendte ikke helt dit horoskop, vel? Nej. Ved du godt, hvor meget skorpion det egentlig er? Vi har siddet og kigget på, og der er flere ting. Der er jo altid så mange ting, man kunne tale om. Men jeg prøver jo at begrænse det her i podcasten. Men jeg vil tale om, at du er skorpion, fordi du har simpelthen 4 planeter i skorpionen. Og det er også din ascendant, så du er dobbelt. Ja, dobbelt. Ja, 4. Ej, men det er det, man kalder dobbelt skorpion i hvert fald. Ikke? Fordi du både har solen og ascendanten i det felt. Så det giver rigtig god mening, din historie omkring at komme ind til et sted, hvor du kan overgive dig til i langt højere grad det følelsesmæssige lag. Altså, fordi som jeg har skrevet her på første linje, du føler, der er vej igennem livet. Ja. Er det ikke meget godt? Ja. Jeg har selvfølgelig læst lidt om dig før, men altså, du er nødt til at føle alt, uanset hvor frygtindgydende det er. Det er jo ikke hele dig det her, fordi du har forskellige andre ting også. Men nu tager vi bare lige det her karaktertræk for skorpionen, som er også udpræget hos dig. Mm-hmm. Men enhver, der har noget i skorpionen, vil kunne genkende det. Så det handler også om, eller en strategi til at leve som skorpion, er også at tænke på døden. Fordi det giver os den her intensitet og klarhed, som skorpionen har ressourcer til, som er, at det skorpionen har brug for, den her penetration ind til essensen. Så det giver en følelsesmæssig klarhed, for eksempel at meditere på døden, eller bare sådan ligesom forholde sig aktivt til den. Og fuldstændig acceptere, at du skal dø, og mærke den frygt, der er i det. Altså, mm. der er også rigtig meget om frygten. Fordi så når man kan mærke den frygt, og ligesom kan er kommet til ro med det, og kan acceptere, jeg skal dø, hvis der er på et tidspunkt, så er det, du kan komme ind til benet og se, hvad er det essentielle her i livet, og leve hvert øjeblik, som om det var det sidste. Det er meget ja. Vigtigt for skorpionen. Så det vil sige, at der følger også en stor kapacitet til introspektion og kigge indad. Det er et følende tegn her. Men det er i høj grad også skorpionen, der piger sig ind i andres bevidsthed. Fordi faktisk, hvis skorpionen er i ubalance, altså man er nødt til at undertrykke nogle ting som skorpion, for ellers vil du hele tiden sidde og nørde der ind efter. Så den der ressource bruger du også til at gå ind i andre, fordi det er det, du kan. Du kan gå ind i andres bevidsthed og så se, hvad er det af frygtblokader for eksempel her. Ikke? Mm-hmm. Og væk med alle de trøstende løgne. Alle illusionerne rører væk i skorpionens kraft. Så du har sol. Mars, som kunne stå for arbejde og maskulinitet, men altså sådan målrettighed. Ikke? Og du har Merkur, som er din tænkning. Og så har du også Pluto, som er den, der styrer eller hersker i skorpionen, som står for sådan en dyb sjælelig transformation. Så det er meget udbredt. Og så har du sol og Mars i 12. hus, som er det underbevidsthedens hus. Spændende. Så det passer meget godt på det, vi har talt om. Vil du ikke sige det? Jo, det vil jeg helt klart sige. Kan du genkende det? Ja. Altså, kan vi også lige høre? Ja, jeg kan godt genkende det. Altså det med at arbejde med frygt for døden, det er noget, jeg virkelig har. Kæft mand, jeg har fået nogle knups undervejs med det. Men jeg har virkelig arbejdet meget med det. Okay. Og det har virkelig altså, har frigivet så meget energi at slippe det. Ja. Og jeg har haft sådan nogle aha-oplevelser. Jeg cyklede sådan, kan jeg huske, langs med superkilen, den der grønne sti,
for nogle sommer siden, lige da jeg begyndte ind i det her, og så kunne jeg bare mærke sådan en følelse af, okay, hvis der kommer en lastbil og kører over lige nu, så er det faktisk fint. Så er det okay. Så er det, altså, jeg er så taknemmelig for alt det, der har været. Jeg føler ikke, at jeg vil miste noget, for alt, hvad jeg har haft, har jeg jo haft. Yeah. Så, så jeg har virkelig haft nogle indsigter, der har været banebrydende for mig. Ja, ved at arbejde med det. Og som så gør, at du kan leve mere intenst og leve mere, altså kun ind til det, der virkelig gælder og betyder noget. Lige præcis. Og jeg føler mig enormt heldig, at jeg er kommet i kontakt med den her spirituelle side tidlig i mit liv. Ja. Fordi at det har virkelig hjulpet mig med at sådan kunne hive nogle af de her ting og bruge det som en styrker frem for, at det her hæmmede mig rigtig meget før. Der var også en anden ting, du sagde, det der med at kunne pierce sig ind. Ja, det, du sagde? Præcis. Ja. I andres. Det vil jeg sige, det har jeg lidt blandede erfaringer med, fordi at nogle gange er det gået op for mig, at jeg måske nogle gange gør det for meget. Og jeg kommer til at overskride folks grænser. Så ja. Jeg har virkelig haft en kæmpe øvelse i at lære, at selvom at jeg måske vil kunne det, så skal jeg ikke, altså skal jeg spørge ind. Flot. Yes. Ja. Meget godt skorpion-tema, hvis man selv har det virkelig, fordi det er jo det, der også er en ubalance ved skorpionen, hvis man, altså, hvis personen kun kan se over i den anden, ikke? Og du har også alle de der ting. Det er meget nemt at smide om sig med alle mulige funktioner. Det er nemlig meget nemt, ikke? Ja. Fordi det er så intenst, så det kan også være, altså, jeg har oplevet skorpioner, hvor de sådan, altså, det er slet ikke klar til, det der, du siger, og jeg skal rydde op i alt, altså, tag lige en ting ad gangen, det er simpelthen for meget for mig, ikke? Men måske vil det være naturligt at gøre det for dig indad. Ja. Så, ja. Ja. Så det tror jeg er bare en sund udvikling, du har der. Tak. Åh, Nadia Sarling, vores tid er mere end gået. Jeg har virkelig nydt det, og jeg vil bare spørge, hvad din lyd af et bedre liv er. Lige nu er det lyden af at være på Møn. Yeah. For jeg er ved at flytte til Møn. Yeah. Og der er sådan en stilhed, som jeg bare lige nu virkelig nyder, altså. Så det er min lyd. Lyden af Møn. Ja. Fantastisk. Ja. Tusind tak, Nadia. Tak, Nadia. Og tak til dig, fordi du har lyttet med og tog hele episoden med. Det elsker jeg, det bifalder jeg. Hurra for dig. Det er så godt. Så gå nu ind i show notes, hvis du ikke allerede har været der, og klik på Nadias navn, så kommer du frem til hendes hjemmeside. Jeg skriver også mere på Facebook-siden. Du kan også se den lille teaserfilm, hvor hun viser det, hun nævner i udsendelsen her, og så den her test, klappetesten. Går en lille smule galt for mig, men det viser sig, at det kan man kan også godt være sådan, som jeg er. Man kan godt være en både og type. Nå, men så tjek endelig hende ud, og alt det, hun laver, det virker virkelig som om, at der er hul igennem for hende, fordi det er, det er nok, fordi hun er på sin rette livsvej. Tror du ikke det? Det er i hvert fald sådan, det ser ud, når jeg kigger på hendes horoskop. Og endelig tjek min hjemmeside ud, manna.dk. Du kan se, hvornår jeg har live podcast næste gang, og du kan se, hvornår jeg har yoga, kalder jeg det stadigvæk, men du ved, det er yoga stillinger, men det er mere end det, ikke? Det er simpelthen, det er beyond. Det som jeg i hvert fald plejede at lave. Vi trækker astrologi ind, og vi trækker transcendens af personligheden ind, og det er en full-on selveksamination, altså undersøgelse, ikke ekstinktion, ikke når man slette sig selv eller noget, men at undersøge sig selv og forstå sig selv, det er også simpelthen noget af det, jeg er meget optaget af, også for at kunne ændre på de ydre begivenheder, der sker, hvis man ved at ændre på underbevidstheden, alt det der er inde i. Ikke? Så det arbejder jeg meget med. Gå ind og tjek det ind på manna.dk, hvor du også kan booke en session til at få lagt dit horoskop. Og hvor du også kan se de næste live podcast, men det har jeg sagt. Ikke? Og så vil jeg ikke sige så meget andet, fordi jeg er bare begejstret over den her udsendelse, så jeg håber virkelig, at den har sagt det hele. Og at du vil dele den med dem, du kender, som kunne have ondt et sted. Også selvom, at de måske har ondt i anklen, eller numsen, eller et eller andet, som virkelig fik snakket om. Fordi jeg synes, den her symbolik
tankegang, ikke? Den kan også bruges, selvom vi ikke lige har nævnt det konkrete, så kan man alligevel lige prøve sådan at tænke sig selv ind i det. Og også det her med, jamen, hvornår startede smerten, og hvad skete der i mit liv? Ja, det er meget interessant. Så del away, og indtil vi høres ved igen, gentænk alt, måske især de følelsesmæssige årsager, der ligger til grund for det, du oplever i din fysiske virkelighed. Det var en længere en.